the magic begin. Mine damer og herrer, kære publikum, rigtig hjertelig velkommen i Cirkus Bennevejs. Det er mig en stor glæde at kunne byde velkommen til dette års program for internationale stjerneartister. Magi, humor og charme af højsædet. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen og god fornøjelse. Det russiske statsjernet.
Trio Tokina. Thank you.
Thank you.
Sebastian Wismartine. Thank you.
Canada, Alfredo og Adrenalin. Thank you.
Det er nemlig i år endelig efter mange års ventetid. Lykkedes for Cirkus Bennevejs at engagere en par de deux fra Bolshoi-balletten i Moskva. Det er derfor med stor glæde og ære, at vi her kan byde velkommen til Mikhail Baryshnikov og Elena Panova i en par de deux til musikken om de schöne blaue Donau.
Jamen, kære herrer, så er vi desværre kommet tilbage og siger tak, fordi I kom her i dag. Traditionen tro, så siger vi ikke farvel. Vi siger nemlig langt hellere på gensyn i Cirkus Bettevejs. Tak for nu og tak for hjælp. Og der venter flere cirkusoplevelser næste lørdag i anden del af gallaforestillingen. Med klovne, jonglører, elefanter og søløver. Næste lørdag samme tid. I morgen er det den 20. december, og stemningen stiger i Brødrene Mortensens jul. I morgen er der også dags dato. Sådan ser Bagdad ud som bombemål. Sådan her ser Bagdad også ud på gadeplan før krigen. You're welcome. Anything. Mød den almindelige iraker. Life is very beautiful, but we complicated. Og her får I en samlet oversigt over i morgen. Brødrene Mortensens jul kl. 20, der er dags dato med Michael Kamper 20.35 og voksenjulekalenderen Andersens julehemmelighed 21.25. Men her tilbage til i aften lørdag, hvor vi nu inviterer den med ind til masser af underholdning hos Cirkus Bennevejs 1998. The magic begin! Mine damer og herrer, kære publikum, rigtig hjertelig velkommen i Cirkus Bennevejs. Det er mig en stor glæde at kunne byde velkommen til dette års program på internationale stjerneartister. Magi, humor og charme er højsædet. Rigtig hjertelig velkommen alle sammen og god fornøjelse. Thank you.
Filmfestivalen i Paris. Line Carol, værsgod.
Den Heide, wenn jeg har det meget godt, mange tak, men ham derovre, ham der, ja, hvad venter du på, man, kom her hurtigere, hurtigere.
Han forstår ingenting, ham der var. Hurtigere! Ja. Han tror, han er kommunalarbejder, hva? Kom her, din slappe fyr. Frøken, kom lige her, frøken. Frøken, vi skulle gerne tale med direktøren. Med direktøren? Jo. Direktøren ikke her. Hvad for noget? Jeg har sagt, direktøren ikke her. Jeg vil direktøren ikke her. Så skulle vi gerne tale med dig. Må vi komme ind? Ja, værsgo, kom ind. Fantastisk. Kom, lad sig af, men helt langsom, min ven. Ja, ved du hvad? Ja. Jeg har sagt langsom. Vi er to artister, min lillebror og jeg, og det her, det er vores rekvisite. Og vi skulle gerne optræde her i Cirkus Vennevejs. I er to artister? Jo. Hvad laver I? Vi laver amerikanske stemdankens. Nu skal du bare se. 1, 2, 3, 4. I've got the tattoo, dee-ba-dee-dee. Hvad siger du til det, hva? Ja, det var mig godt. Men amerikanske stepdance, det har vi ikke brug for. Så tag den rekvisit og ulle. Du har ikke brug for amerikansk? Nej. Og vi skal ud? Ulle. Hun er fræk, hva? Kom, lad os så på, vi går hjem. Ved du hvad? Vi går ud, og vi kommer ikke tilbage. Farvel. Hun er meget fræk, synes jeg. Jamen, så går vi bare hjem. Så går vi... Du vent lige lidt. Jeg har en idé. Lad os af, vi går tilbage. Frøken, kom lige her. Ved du hvad? Så kan vi også lave en akrobatnummer. Akrobatnummer? Begge to. Det har vi heller ikke brug for. Rekvisit ulle. Det har du heller ikke brug for. Nej. Og ud. Ul. Javel. Lad os gå ud. Hun vil heller ikke have akrobatnummeren. Jamen, hun skal vente lidt. Lad os af. Jamen, sig mig en gang. Og hvad så med en musikalske nummer? Nej, ul. Ja, lad os gå ud. Heller ikke musikalske nummer. Lad os af. Og hvad så med en tryllekunstnummer? Jamen, nu hvad? Er det rigtigt. Når vi tryller, så tryller vi med alt, så står vi. Ha ha ha!
Vasco Maestro? Thank you.
England, Inger Stigner. Nu vil Ruby vise dem et trick, som hun har øvet sig på i mange år. Et meget svært trick. Hun vil nemlig bære hele sin vægt på kun én luffe. Vær så god, Ruby! Hvad med at prøve med en sit, Ingo? Lidt bestikkelse plejer at hjælpe. Ej, det er pinligt, altså. Jeg ville skamme mig, hvis jeg var Ruby. Det kan man ikke sådan noget. Jeg ved godt, det ikke er din skyld, men altså Ruby. Damer og herrer, direkte fra Las Vegas, The Chilenees.
siger tak, fordi I kom her i dag. Traditionen tro, så siger vi ikke farvel. Vi siger nemlig langt hellere. På gensyn i Cirkus Bettevejs. Tak for nu og for godt hjem. Om lidt kan vi blandt andre opleve Jørgen Ryg, Preben Kaas og Lisbeth Dahl i den danske komedie Julefrokosten.